Den her uddannelse, den tiltrækker især typer, der er rigtig glade for bøger, både fiktions og fakta, og som godt kan lide at diskutere det og være åbne omkring deres passion. Jamen, mit navn er Caroline. Jeg er 21 år gammel og studerer her på SDU på bibliotekuddannelsen. Jamen, jeg kan rigtig godt lide at nørde bøger, så det er også derfor, jeg er her og har læst mange bøger igennem mit liv. Og endelig har jeg også fået et fællesskab, som også rigtig godt kan lide at nørde bøger. Vi anbefaler hinanden rigtig mange bøger. Især da vi fandt ud af, at vi har læst nogle af de samme, så bliver der måske anbefalet bøger fra samme forfatter, men som vi ikke har læst. Jeg har stadigvæk en bogserie, som jeg mangler at få læst, som vi så kan snakke om det. Et af de fedeste projekter, jeg har arbejdet på, det var på tredje semester, hvor vi havde webteknologi og kunne få lov til at lære, hvordan vi laver vores egen hjemmeside. Det er meget basalt, men alligevel så i slutningen af semesteret har man lavet sine egne hjemmesider med flere sider og med effekter. Det synes jeg var rigtig spændende. Vores sociale arrangementer uden for studiet, det er især fredagsbaren, hvor vi nogle gange tager ned. Vi har så også lavet filmaftener, hvor vi har skrevet en masse film ned, vi gerne vil se, så det er en skål, og så skulle man bare trække en op, så vi ikke skulle diskutere. Det var ikke. Jeg har så også fået et arbejde hos Banen Danmark, hvor mit job netop er det her administrative, og jeg har ansvar for arkivet, og jeg har ansvar for registrering af IT-redskaber og sådan noget. Og det er jo alt sammen noget, jeg kan gøre, og noget, jeg kan hjælpe med, takket være nogle af de fag og de, som du kalder dem, værktøjer, jeg har fået her fra studiet. Min favoritoplevelse med mine studiekammerater har mere været de små ting. Den der lille besked, man får en dag, hvor man ikke lige tænkte, at der skulle ske særlig meget, hvor de skriver, jeg har lige tænkt på dig i dag, kunne du lyst til at være sammen, eller man er på vej i seng, og så skriver en af dem, du er nødt til lige at læse det her, eller jeg har den her bog, du simpelthen må læse, jeg har den med næste gang, vi ses. Efter studiet har jeg planer om at komme ud og få lidt arbejdserfaring, og få lidt livserfaring. Men vi må se, om jeg måske ændrer mening, og tænker, at vi går direkte til en kandidat. Men jeg synes, det er vigtigt at få nævnt, at bare fordi den hedder noget med bibliotek, så det er ikke ens betydende med, at man skal blive bibliotekar efter. Det er i hvert fald ikke min plan at blive.